Vil du ikke starte med at fortælle lidt om, kropsudsmykning? Beskæftiger os med herinde, det er jo piercing, brændemærkning, arskæring og mindre body modification som tungedeling og implantater og den slags. Ja. Og hvad er piercing, og hvad er de lavet af? Piercing betyder hul igennem kroppen, så de er vel primært lavet af luft. Piercing, det betyder hul igennem. Det er det engelske ord for hul. Ja. Men jeg formoder, at du tænker på, hvad smykkerne er lavet af. Ja, hvad smykkerne er lavet af. Yes, de er enten lavet af titanium i implantat grade, eller kirurgisk stål, som ikke rigtig er noget, der hedder i virkeligheden, men det er en speciel form for stål, som hedder 316L. Ja. Derudover kan de være lavet af alle mulige forskellige plastmaterialer, glas og sten, træ, horn, ben osv. Men dem vi bruger til nye piercinger er altid af titanium eller stål. Ja. Hvilken piercing er den dyreste, man kan få lavet? Det er et lidt underligt spørgsmål at svare på, fordi piercingprisen afhænger jo meget af, hvad for nogle smykker du putter i. Ja. Selve piercingpriserne er de samme, som da jeg startede i lære for 15 år siden. Og det ligger typisk på et sted mellem 150 og 350 kroner for en piercing, og så smykkes prisordningen. Og det er det samme, det har kostet i 15 år. Okay. Hvordan får man lavet de kropsudsmykninger, der sådan inden under huden, ligesom for eksempel at få lavet horn i panden, eller sådan? Det nemmeste måde at forklare det på, det er at sige på nøjagtig samme måde, som man laver silikonebryster. Det har I sikkert en eller anden meget god idé om, hvordan det foregår. Med kort variation, skær et hul, laver en lomme inde i bindehulslaget, og derind putter man så det, man gerne vil have ind, typisk silikone, og så syr man det sammen igen. Okay. Hvordan får man sådan lavet det med tunge, hvor man får den sprættet op, eller hvad det hedder? Tungedeling. Ja, tungedeling. Det gør man med en skalpel. Skær ned igennem tungen, og syr over og undersiden af tungen sammen. Gør det ikke meget at få lavet? Smerte er jo relativt. I mange tilfælde vil folk jo være bedøvet, når den slags bliver lavet. Ja. Og hvad for nogle redskaber bruger I til at lave piercing? I nogle tilfælde bruger vi også skalpeller, hvor vi skærer store huller. Ja. Og i nogle tilfælde bruger vi det, der hedder en biopsistance, hvis vi skal skære store huller ud i brusken i øret. Ja. Men for det meste er det nåle. Hver gang man laver et hul på kroppen, det er sådan set lige meget, om du plukker din øjenbryn, så er der risiko for en infektion, fordi du laver en åbning i huden, og i den kan der komme bakterier, så hvis man ikke har en ordentlig hygiejne, så kan der gå betændelse i det. Og det er sådan set lige meget, om det er en operation, når man fjerner det ene ben, eller om det er, når du plukker øjenbryn, så er der en risiko. Ja. Hvad er ekstremt for dig, når det gælder kropsudsmykning? Langt hår. Hvad er peeling? Peeling, eller sådan, det er, når man skræller huden af i større områder, når man laver arskæringer. Det er for eksempel sådan noget, som jeg har her, hvor armen har været tatoveret sort. Og så skærer man omridset rundt og tager en pincet i hjørnet og løfter, og så filerer man huden af. Det er det, der hedder skin peeling. Ja. Har du fået delt din tunge? Hvilke kropsudsmykninger har du, sådan, man ikke kan se, for eksempel, altså hvis du har noget på ryggen eller et eller andet? Jeg er tatoveret på omkring 85% af min krop. Fuldstændig tatoveret, det vil sige slet ikke udenfor. Jeg har, tror omkring 60 piercinger i. Jeg har 13 implantater i. Jeg har fået delt min tunge. Jeg har et utal af arskæringer og brændemærkninger. Så jeg har sådan lidt af det hele.